Te and Veronica's first day. Hurrah, hurrah, hurrah. Hun sikkert sig en gave for samfund ønsker sig. Med dejlig chokolade og kager til. Hurrah, hurrah, hurrah. Veronica, tillykke på 3 år. Godmorgen. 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 Veronica, se om du har kæg. Se du har kæg. 3 år. 3 år. 3 år. Veronica. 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 Din dag. Din fødselsdag. Veronica, tillykke med din fødselsdag i dag. 3 år. Selvom vi holdt festet i går. Veronica, se en gave. Se en gave. Oj, hvad er det for hold? Skal du åbne gave? Godmorgen. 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 Så hjælper jeg Veronica den her. Ikke nu. En gang. Jeg kommer en gang. Hvad kan I hjælpe hende der? Kom her. Åh, jeg passer okay. Sæt dig op. Så smider vi lige en pude her. Og en Veronica der. Og en gave her. Hvad er det der? Skal du bruge løft? Nej, skal jeg tage den? Jeg har en kage med det under tyen. Tag det. Og se op. Open, skal jeg åbne? Er det åben? Åben. Happy birthday to you. Jeg hjælper. Ja, ja. Ah, okay. Okay. Det er der. Okay, okay. Okay, tak. Så lige... Mor, kan jeg næsten ikke engang åbne den der? Nå, det kan du ikke. Og det må jeg se. Jeg vil så hjælpe dig, fordi jeg har meget klisterbånd på. Det er rigtigt. Oj, oj. Så nu. Ja, der er til en halv time, du. Halv time. En halv time klisterbånd. Ej. Nu kan jeg du. Nu kan jeg også. Nu kan jeg det popper. Ej, hvad er det for nul? Øj, og nøj, hvad er det? Nej. Hvad er det? Telefoner. Hende havde allerede troldemanden. Ja, hun er troldemanden. Nej, flot. Og en gang til. Jeg tror ikke, der er noget, der skal slutte til. Det er bare noget musik, man trykker, så synger man et eller andet. Okay. Headset. Det er headset. Den her. Headset. Ja, hvis der er kabel en, så må jeg. Godmorgen. Og så lykke med fødselsdag. Godmorgen. Hud. Ah, ja. Sov du godt? Jeg sov rigtig godt, Marianne. Her, skal jeg smage? Den er kage. Du tager det her. Up. Skal vi få sådan her? Så undervælte kager. Undervælte kager. La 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 la. La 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 la.
Hvad? Er der brev fra venstre? Brev fra venstre fra til dig? Er det det? Ja, det er der. Ja, og der er også meget klister på. Åh, oh, se nu der. Hej, ja. Åh, her er diamanterne. Prinsessekasse. Diamanterne og skole, fine klapsko. Haha, ja, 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 ja. Hvad er det? Fineste, fineste klapsko. Ja. Haha. Ja, åbent. Skal vi se, læse bedstefars brev? Skal vi læse bedstefars brev? Se op. Hej, og Veronica. Bedstefar. Sus. Nå, ja. Og så her. Se, Det klister alt på hende. Hvad står her? Alle er blot krummer i livets store kiksedåse, bortset fra dig.